jeg er ikke kommet for at sidde her og sidde nær i år, for jeg er selvfølgelig tag. Og så tog vi lidt, og så fik vi 4 tårer, og så stod med halvdelen af dem. Og så siger vi begge to, ikke det hele. Og så drikker du bare det hele. Nej, sikkert. Nå. Se, på grund af hjertespænden, jeg skal også ind og slappe lidt af. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde... Se, du skal starte helt forfra. Det er da totalt ned. Halv time. Så sagde du... Fuck, nej. Nej, det sagde du ikke. Det her. Hold nu op. Det sagde han altså ikke. Nej, hvad sagde han så? Det ved jeg sgu da. Jo. Hvad sagde han? Hvem? Det ved jeg ikke. Ej, der sidder og er i gang med... Hvem er hvem? Hvem er Du sidder bare og spørger, om jeg kunne stå noget. Nej, en idiot.